selv. Jeg hedder Janne Frost. Jeg er sygeplejerske og projektansat demenskonsulent her i Fredericia Kommune. Jeg er ansat på Hus, som er demensafsnit, hvor vi har en sted her, hvor det er Rosenlund og så Hus. Og hele initiativet bag Demensvisten her i Fredericia Kommune springer ud fra tanken omkring den øgede indsats, som sker de kommende år i Fredericia Kommune på demensområdet. Og vi ønsker at samle aktører omkring demensen her i Fredericia Kommune, både fra kommunens side, fra de private leverandører og fra de frivillige organisationers side. Derfor prøver vi i dag at samle alle disse gode folk og se, hvad vi kan byde til hinanden, udveksle af erfaringer og sådan. Ja, vi præsenterer noget her opmærksom, som handler om livshistorien. Hvad er det for en opvækst, de mennesker har haft, og hvad er det for de, som vi bruger i vores daglige pleje? Jeg vil så sige, udover at selvfølgelig fagfolk mødes i det her, på den her dag, så håber vi jo selvfølgelig og har lagt op til det, at alle personer, som har demens tæt inde på sig i deres hverdag, stikker hovedet forbi næsen og snakker med os. Fordi en af formålene er også i hele demensprojektet, er at få fat i folk tidligt i demensforløbet, så vi kan få lavet en rigtig god indsats igennem sygdomsperioden. Jamen, jeg glæder mig meget til det. Ja, det er spændende. Vi håber, det kan udvikle sig, så de næste år kan lave noget, der er endnu spændende. Ja, måske sammen med andre. Sammen med andre kan vi have. Det vil være rigtig godt. Det kan jeg trekantsarbejde. Ja. Det er rigtig godt, at vi skal flytte os lidt, fordi det er jo godt. Hvor tror du, vi skal? Hun hører ikke mere for det. Skal vi tage det? Der er også lille bord her. Hvis der er lille bord her også. Hvad siger du? Der er også lille bord her, hvis det er. Ja. Vi kan godt flytte os. Det er over til her. Men om videre til sygeplejersker, vi kan lege, vi kan arbejde allerede nu, og den der bliver selvfølgelig kan lære at følge hele tiden, og så er det
Ja, lige præcis. Ja, det er utroligt. Og der er mange mænd, der er bare 6 minutter på pladsen, og det er bare dem, der sidder så meget hele tiden. Så du har faktisk mærke til det, så jeg begynder lige at slå det af, og se jer. Det er præcis. Fredericia Kommune og byde jer velkommen til den første demensmesse, vi har her i Fredericia, som vi bydes i hele Danmark. Det er rigtig dejligt at se så mange mennesker her. Det har vi jo slet ikke turde drømme om. Og så mange udstillere, der har gjort et fantastisk stykke arbejde. Vi har rigtig mange spændende stande her i dag. Med den her messe, der håber vi på at kan give noget viden til en masse mennesker, dem der har berøring med demens i dagligdagen, eller måske på den ene eller den anden måde. Og samtidig vil vi prøve at vise lidt, eller fortælle lidt om, hvad Fredericia Kommune de kan tilbyde inden for demensområdet, både til pårørende, til og til de demensramte. Der er udstillere på mange forskellige steder, både fra plejecenter, fra ældreplejen, fra køkkener, fra rengøring, og jeg synes, I skal gå rundt alle sammen og se, hvad de har at byde på bagefter. Først vil jeg gerne have lov til at byde velkommen til Hanne Lundby, der er socialudvalgsformand. Jeg skal vist også huske at sige, at jeg hedder Elia Seger, og jeg er leder for demenskonsulenterne her i Fredericia Kommune. Velkommen hen. Ja, jo, jeg tror, der er lyd på, at det er den rette højde. Ja. På mit natbord, der ligger der en gribende smuk roman. Den handler om Alice. Alice, hun er rigtig stolt af det liv, hun har skabt sig. Hun er i en alder af 50 år professor på Harvard University, og alt i hendes liv, det fungerer rigtig godt. Hun er gift med John, og de har et rigtig godt og kærligt ægteskab. De har 3 børn, som er i gang med at skaffe deres egen karriere. Alice, hun er godt nok lidt glemsom. Men det der med, at man går ud i køkkenet, og så, hvad var det, jeg gik ud efter dem, det kender vi jo alle sammen. Men en dag, der stod Alice på et gadehjørne og tænkte, hvorfor står jeg her? Og hvordan finder jeg i grunden hjem? Så var hun klar over, at et eller andet var helt galt. Diagnosen Alzheimer fik hun så. Det slog fuldstændig benene væk under Alice og hendes familie. Med et var hele den der lille familie, der var så velordnet og dejlig og tjekket, der var den vendt på hovedet. Og forude, der ventede kun mørket, tænkte de. Men de små glæder, de begyndte så at komme ind i livet og fyldte hverdagen mere og mere. Alice og hendes familie, de lærte at prioritere helt anderledes, nu hvor tiden var knap. Ja, det står der på bagsiden af den bog. Alice og hendes families situation, den rammer rigtig mange mennesker. Den rammer os alle sammen, og det er også en situation, vi frygter. For det opstår pludseligt. Der kommer noget, som vi slet ikke kender til, og noget, som er svært at håndtere. Og det gælder både for den, der bliver ramt af sygdommen, men det gælder også for de pårørende. Det gælder for ægtefælden, det gælder for børnene, familie og venner, ja, naboen og selv grønthandleren. Hvad stiller man op? Det er en svær situation, især hvis ikke man er klædt på til den.
De ord, som jeg vil sætte på, det er noget i retning af svært, sorgfuldt, afmagt, savn, skyldfølelse, dårlig samvittighed og manglende accept. Vi har mange alliser og familier, også her i Fredericia. Det har der været fokus på demensområdet længe i vores by. Men da jeg satte mig i formandsstolen for 4 år siden, så vidste jeg mig selv, at demensområdet, det var noget, jeg ville sætte rigtig stor fokus på her i vores by. Ikke fordi jeg selv havde lidt tæt på livet, men jeg kendte det jo sådan periferisk mange steder fra. Men ved I hvad? Der gik faktisk ikke ret lang tid, så fik jeg det personligt meget tæt på. Min skønne mor, hun begyndte stille og roligt at glemme. Så det var rigtig dejligt, at der allerede var meget i gang her i Fredericia. Og så satte vi 3 millioner ekstra af for at sætte yderligere skub i de tiltag, der var i gang, og sætte nye tiltag i gang. Og det er jo så blandt andet den her messe. Og jamen, ja, det er jo helt fantastisk. Det er jo første gang, tror jeg, det er vi i hvert fald enige om, det er, at der er lavet sådan en messe her i Danmark. Så jeg vil sige, også på det her område, der er Fredericia i front. Det er vi jo heldigvis rigtig mange steder, og det skal vi sætte pris på. Og så er vi også så heldige, at vi har rigtig mange, dels alle de kommunale ansatte, som er rigtig, rigtig aktive på det her område, men sandelig også de frivillige. De har også grebet det der med demens. Ikke at de er blevet demens, nu skal jeg passe på, hvordan jeg formulerer mig, men gøre noget for de demente. Og det er vi rigtig, rigtig glade for. Det er spændende tiltag. Det er noget med dans, og det er noget med hygge, og det er noget med café. Så jamen altså, det er jo bare herligt. Alt det kan vi opleve her på messen, og rigtig meget andet. Og det vi også skal opleve og finde ud af, det er, hvor går vi hen og finder hjælp, både før og under og efter et demensforløb, enten en selv eller ens pårørende. Viden om demens, det er rigtig, rigtig vigtigt for os alle sammen. Og det kan vi få her i dag, så vi er rigtig glade for, det er også som socialudvalgsformand, at så mange har bakket op. Jeg tror, det var 20 stande, du sagde, ja, der var. Det synes vi er rigtig, rigtig flot. Tusind tak for alle, der bidrager også til dagen i dag, og for det fantastiske arbejde, der gøres rundt omkring til hverdag for de dementramte og de pårørende, for det er jo en sygdom for hele familien. Nu vil jeg ønske en rigtig god messe, og ja, så erklærer jeg for åbent. Var det det, jeg skulle? Lige klar. Nå, ja, jeg synes, jeg havde fået en invitation til at åbne messen, så jeg erklærer messen. Demensmesse. Kalder vi bare den det? Vi kalder den bare demensmesse for åben. Tak for nu. Er den på? Ja, vi skifter mikrofoner. Ja, den 21. september, der er det den officielle Alzheimer-dag. Og derfor bliver der i dag solgt huskekager. Og jeg håber, at rigtig mange har lyst til at støtte Alzheimer-foreningen ved at købe en huskekage hernede til 15 kroner. Overskuddet går helt ubeskåret til Alzheimer-foreningen. Når nu engang vælger at tage hjem, eller når vi er færdige her, så ligger der et spørgeskema nede lige midt for ved demenskonsulenterne, som vi vil sætte stor pris på, hvis I vil svare på. Og så afleverer det hernede igen, så vi har lidt erfaringer og ser, om det her det er noget, vi skal afholde igen. Om der er noget, der kan gøres bedre, og hvad der har været rigtig godt. Ja, vores første punkt eller anden punkt, det er jo at sige velkommen til Jutta Storm, der er formand for Alzheimerforeningen på Fyn. Det er ikke derfor, hun er her i dag. Hun er her for at fortælle, hvordan det er at være pårørende til en dement. Værsgo, Jutta.
Det ser ud som om, det lyder som om alle kan høre mig nu, ikke? Jamen, jeg skal fortælle om, hvordan det er at være pårørende, og det jeg tænkte på, før jeg startede på alt det her. Hvordan var det nu, det skete? Hvordan var det hele startede? Og der kan jeg så sige, at Alzheimerforeningen har udgivet en ny pjece, som her i år bliver udsendt til samtlige praktiserende læger, der her 10 advarselstegn. Og jeg vil så sige, at når jeg læser den igennem, så kan jeg næsten ikke genkende det til dem alle sammen. For min mands vedkommende, da han blev syg, så startede han med at knæ for ham og se på kort, altså se på et kort, og så finde ud af, hvordan vejene gik. Det kunne hans hjerne simpelthen ikke kapere. Og han blev meget hurtigt usikker med sit bilkørsel. Så jeg begyndte at holde øje med, at han ikke kom for tæt på den hvide streg på vejen. Og så begynder jeg selvfølgelig også at tale med ham om det. Men det er jo ikke helt så nemt at tale med folk om bilkørsel. Hans initiativ savnede jeg efterhånden. Han blev sværere ved selv at komme i gang med noget. Det flød ligesom for ham. Han fik jo så også problemer med sin hukommelse. Og han blev ofte også forvirret. Han glemmer, hvad vi har aftalt, og han benægter, at jeg har sagt det, og forklarer eller bortforklarer. Eller også giver han mig skylden. Og det var ikke altid, det passede mig lige at få den skyld. Han mistede også overblikket, og han roder mere. Han kunne simpelthen ikke overskue, hvor han skulle putte tingene hen. Og derfor havde han hans system, det var efterhånden ved at gå helt i stykker for ham. Så jeg kan godt høre, i alle de her, den start her, så starter der jo allerede nogle meget små diskussioner i hjemmene. Og det er jo sådan set det, der kendetegner også tiden, diskussioner. Fordi jeg forstod jo ikke, hvad der var galt. Jeg vidste jo ikke, hvad der var galt. Jeg vidste ikke, at den voksne mand, som stod foran mig, som helt lignede sig selv, at han sådan ændrede sig. Og jeg vil så gerne tale med ham om det. Det prættede fuldstændig af på ham. Det vil han ikke snakke om. Han forstod jo ikke selv, at han havde ikke selv indsigt i, hvad der skete. Og derfor havde jeg også svært ved at forklare ham det. Og han havde heller ikke selv nogen indsigt. Og han ville ikke være. Han ville ikke snakke om det. Og det følte jeg som et tillidskvigt. Fordi vi som fortrolige ægtepar havde jo altid talt om alle ting, og vi kunne støtte hinanden. Men her blev han fuldstændig ude. Det var også som om han overså mig lidt. Hans indføling, den forsvandt egentlig lidt. I stedet for, så forsøger han jo hele tiden at forføre mig. Han snakker udenom. Og efterhånden så var det sværere og sværere for mig at acceptere den forførelse. Og det er ikke rart at blive forført. Det kalder jeg det. Så jeg bruger meget tid på at fange ham i selvmodsigelser, for at råbe ham op og sige, at jeg er bekymret for dig. Han reagerede så nogle gange ved at sætte sig til hovedet, og så sagde han, du koger. Og det gjorde det også lidt ind i mit hoved en gang imellem. Men hvem skulle jeg tale med, og hvad skulle jeg sige? For det første så er det svært at tale til andre om, når der er noget galt med hovedet. Jeg havde svært ved at præcisere helt, hvad det var. Fordi jeg oplevede også, at nogle dage var han jo helt okay. Men hvad gør man så, når man ikke ved, hvad man så skal? Jeg kunne ikke bare ringe til hans egen læge. Jeg er jo heller ikke hans mor. Jeg var ikke hans mor. Og han ville ikke have mig med, når jeg sagde, at jeg synes, jeg skal gå til lægen og snakke med lægen om det. Han var også hos lægen flere gange. Men de talte jo som regel om deres soldatertider. Og det de plejede at snakke om, så han kunne komme hjem og fortælle mig, at han var okay. For han forførte selvfølgelig også lægen. Når vi så var sammen, så begynder jeg jo at blive, jeg bliver lidt sådan lidt, jeg bliver synligt berørt over, at han ikke rigtig kan følge med i det, der vi har snakket om, så jeg skubber til ham, og ofte svarer jeg jo for ham. Så på en måde var jeg jo med til at dække over hans problemer. Det kan jeg jo godt se i dag. Og så øver jeg mig på at lade være med at diskutere med ham altid. Alle de der diskussioner. Prøv at gå med, hvis han synes, det var sådan. Hvis han oplevede det op, at det var sådan, så prøvede jeg at gå med ham. Men der er jo også en grænse for, hvor længe man går med. Man skal jo også besvare respekten for sig selv. Jeg begyndte så småt at tænke på, at det kunne være dement. Jeg turde ikke sige til nogen.
Jeg har ikke bevis for det, og jeg håbede jo også, at det ikke var det. Men han blev mere ubehjælpsom og reagerede ved at være overbehjælpsom, så vi gjorde alting sammen. Og det var ret generende, synes jeg, for det var tungt. I stedet for så plejede vi at drille hinanden og give hinanden noget udspil. Og så begynder han jo også at snakke om fortidige hændelser. Han kan huske alt fra den gang og den gade og alt det, han havde mødt dengang. Og det at tage stilling til, hvad der sker nu og her, det var sværere for ham. Men han ville gerne handle. Og det blev han ved med at gøre rigtig lang tid. Og inden han gik ud og handle, så lavede vi en indkøbsseddel. Og så satte vi os ned og gennemgik, hvad der stod, og hvor det var henne i butikken. Og så gik han derover, og så gik der ikke lang tid, så ringede han til mig. Hvad står der egentlig på sedlen, og hvor skal jeg finde det? Så det måtte vi så også gøre sammen. Det måtte vi holde op med, så måtte vi gøre det sammen. Og det var også okay. Og så registrerede jeg, at når han nåede hen til kassedelen og skulle betale, så lagde han pengene op i hånden. Han kunne simpelthen ikke penge og forhold til, hvordan de hang sammen, det kunne han simpelthen ikke. Han var stadig på arbejdsmarkedet, og han begyndte at få problemer med sit job. Og jeg kunne høre, at han havde mange diskussioner, og han blev uvenner med dem. Og det var hårdt for ham. Han følte sig trængt. Og til sidst sygemeldte han sig og ville tale med sin læge. Og det synes jeg så var en god idé, og så bad jeg ham om at tage en seddel med fra mig, som omhandlede depression. For det kunne jo måske være, det var den vej. Måske var det det. Og resultatet blev jo så, at han kom hjem og var kommet på lykkepillen. Da det ikke virkede for hans hukommelse, så fik han en henvisning til en samtale på et psykiatrisk hospital. Her konstaterede de meget hurtigt, at de kunne ikke gøre noget for ham. Han skulle tilbage til sin egen læge, og skulle have en henvisning til demensklinikken. Og da vi kom derind, så blev han jo testet, og det endte med, at han fik diagnosen Alzheimers demens let til middelsvær, og han begyndte behandlingen samme dag. Han var meget lettet, og han fortalte det til alle og enhver, hvad han fejlede. Men selvfølgelig uden selv at forstå, hvad konsekvensen var, og uden at være klar over, hvor meget han allerede havde forandret sig, og hvor meget det havde påvirket hans og mit forhold til hinanden. Jeg troede en stund, at det kunne vi godt klare, men der kom jo nyt til hele tiden. Han ville ikke deltage i sine fritidsinteresser, han ville kun have afsted, hvis jeg ville med, og han blev lidt uvenner med dem. Og han ville heller ikke ret gerne være alene hjemme. Når jeg ikke var hjemme en enkelt gang, så ringede han til mig mange gange og spurgte, hvornår jeg kom hen, og hvor jeg egentlig var henne. Når jeg kom hjem, så stod han ved havelågen og ventede. Og hvor længe han havde stået der, det lukkede jeg øjnene for. Men det krænkede mig et eller andet sted, fordi jeg synes, det gjorde hans sygdom så synlig. Og samtidig så var det svært for mig at se hans afmagt. Det gjorde mig så ked af det, at han bare stod der. Ikke anede, hvad han skulle gøre sig selv. Vi begynder så at isolere os, og det sker tit og ofte i den situation. I daglige gøremål knib mere for ham, det at lave kaffe, koge æg og så videre, det gik i skudder for ham. Og han har svært ved at forstå, hvad det var, jeg bad ham om. Når vi hjalp hinanden i køkkenet, det har vi altid gjort. Tag lige det med, eller skær gulerødderne i terninger. Det var meget, meget svært efterhånden at få ham til at forstå. Det hele afhang af mig. Når jeg stod op om morgenen, så havde han ligget og ventet på, at jeg vågnede. Før stod han ikke op, og her stod op. Og det samme om aftenen, han gik ikke i seng, før jeg gik i seng. Og det slugte min energi, for jeg var sådan ligesom, det er ligesom klemt. Jeg kunne ikke ligesom bevæge mig nogen steder hen. Det hele afhængigt af, hvordan det gik med ham. Så det begynder at fylde op. Jeg tænker op i mit hjerte, hvordan skal det her gå? Han havde fået en sygdom, men jeg følte, at jeg havde fået en dom. For jeg kunne ikke gøre for det der. Jeg sad jo fast, og han var syg. Og det var rigtig skrækkeligt. Ofte stillede jeg mig selv det spørgsmål, hvad med mit liv? Hvor længe var det, og hvad skal jeg så? Men jeg havde mange opgaver, og for det meste så var det jo det hele handlede om.
Og så oplevede jeg selvfølgelig også, at jeg følte også, at min mand var blevet mit barn. Og det er en meget unaturlig og uholdbar situation, men meget, meget mærkeligt. Jeg tænkte efterhånden kun på at få et frirum, bare en enkelt halv dag, kunne få luft og komme hjemmefra. Og det strejfede mig også, at jeg har da den grundmening, det er, at det enkelte menneske må selv bestemme over sit eget liv. Men det kunne jeg jo ikke. Der sker så det, at min datter, der bor på Sjælland, vil gerne have hjælp til at passe børnene. Og det havde jeg jo tidligere kunnet, og det vil jeg gerne. Bestemmer jeg for, det vil jeg. Det skal lade sig gøre. Og jeg får arrangeret, at han kommer i pleje hos nogle gode venner. Da jeg kommer derover og har været der i døgn, så begynder jeg at lette for mig. Jeg kommer ud af det der pres, så får jeg ny energi, og jeg mærker simpelthen, hvor slidt og opbrugt jeg var. Jeg ville mærke instinktivt, at jeg var nødt til at gøre en forandring. Jeg kunne og ville ikke fortsætte. Jeg følte mig nærmest desperat. Og jeg turde slet ikke vende tilbage, så sad jeg fast igen. Jeg var faktisk selv bange for, og jeg tænkte på, selv bange for, at jeg kunne blive syg af den belastning. For det er så tungt at bære et nært menneskes liv og færden i sine hænder. Og det gælder ved alle kroniske sygdomme. Og det var jo allerede gået over dag, siden det hele begyndte. Måske 4-6 år. Og det havde slidt på mig. Så jeg tænkte, så jeg kontaktede kommunen. Jeg kunne høre, at de forstod mig. Og det gav mig styrke. Jeg forklarede dem, at jeg var helt klar i mæle, og hvad jeg fik den energi fra, forstår jeg ikke den er i dag. Men jeg sagde til dem, at jeg tager ikke hjem, før vi har lavet en aftale. Og det forstod de godt, det var alvorligt. Og efter en rum tid, så mødtes vi så, og så blev han visiteret. Og jeg havde sagt til ham flere gange inden, at hvis vi skal holde sammen, og det vidste jeg var vigtigt for ham, så skal vi bo hver for sig. Og derfor så gik han med til det. Han blev skønnet til at kunne være på et almindeligt plejehjem, fordi han var fysisk i god form, og han var meget opsat på, at der skulle ske noget. Bare andre satte noget i gang, så var han med på det. Og han flytter ind, og han faldt faktisk meget, meget hurtigt til. Altså jeg besøgte ham næsten 2 gange hver dag i starten, og lige snart var egentlig så kørte jeg hjem med en sov, men jeg havde indtryk af, at lige så snart jeg var ude af hans syg, så var han simpelthen der på hjemme, og der var en masse at snakke med. Der var jo mange ældre damer, og dem, de varede ham op, de valgte hans blomster, de inviterede på kaffe, og de ville spille jazzy med ham, og det tror jeg som ikke han kunne finde ud af, men det var så lige meget. Og nede i cafeteriet, der mødte han jo herrer, der kom hjemmefra, som skulle spise deres varme mad der, og han var meget social og udadvendt. Og det fik han virkelig gavn af, vil jeg sige. Dem snakkede han jo også meget med, og de egentlig så havde de fået ham med i et sangkor ude i byen. Der kan man jo godt sige, at han forførte også dem alle sammen. De opfattede ham ikke så syg. Men det med sangkor, det fungerede ikke ret lang tid, så kunne han jo selvfølgelig ikke være med der. Faktisk så følte jeg, at han fik en lise, det er meget godt gammelt ord, synes jeg. Han fik faktisk fred og ro der, fordi han fik fred for mine krav og for samfundets krav. Der kunne han få lov til at være syg, og der var han accepteret, som han var. Det, der slog mig meget, var vigtigt for mig i den periode, det var, at det var værdigt for ham. Og jeg vidste, at det var vigtigt for ham at have nogle penge på lommen. Og derfor gik vi ikke ret langt fra plejehjem, men der lå der en bank, og der flyttede vi hans konto til, og vi gik ned og lavede en aftale, at han kunne hæve 200 kroner om ugen med sin bankbog i hånden. Og det fungerede rigtig godt. Og bankdagen dernede, hun var fantastisk. Nogle gange så kom han jo på flere gange om dagen, og så kunne der gå uger, hvor de slet ikke så ham. Men det fungerede godt, og det var værdigt, synes jeg. Så skulle jeg jo ikke inddanne til det. Men som sagt, så kom jeg jo hver dag, og nogle gange 2 gange om dagen, fordi det ligesom det drog mig ud, fordi han manglede jo derhjemme. Og var jeg hos ham, så vidste jeg ikke, hvad rigtigt. Så kunne jeg heller ikke bruge på mig, fordi hvad skulle jeg få tid til at gå med, og så kørte jeg hjem igen. Så det var noget med, at jeg pendlede rigtig meget frem og tilbage.
Men selvfølgelig tog jeg ham også med på tur. Vi kørte ud og gik tur i skoven og holdt ham i form. Og vi gik på café, og vi kunne opleve den musik, som han holdt så meget af. Så vi havde en god tid der. Men det aftog efterhånden, selvfølgelig som sygdommen skred frem. Men der skete det, når han blev træt, så begyndte hans paranoia. Det er også noget, der følger med sygdommen. Så blev han, når han var træt, så blev han urimelig, han blev mistroisk, og det kunne være meget sårende for mig. Jeg oplevede, at han var meget kritisk, og det var som om, han ikke troede, jeg ville ham det godt. Det gjorde simpelthen så ondt. Så var der nogle gange, jeg var nødt til at holde pause for at besøge ham nogle dage. Jeg måtte ligesom lade ham være. Jeg kunne også godt opleve, at jeg en enkelt gang kunne blive bange for ham, fordi han blev så vred, så jeg kunne syge, at det var lige, der overskred en grænse. Heldigvis så skete der ikke noget. Men personalet på plejehjemmet snakkede meget med, og de forklarede mig jo, at vrede er en del af den sygdom. Det var jeg nødt til at forholde mig til, og så var det tage mine forholdsregler. Og det vil sige, at vores ture blev kortere og færre. Men det at give slip på sin ægtefælle, det er en meget svær og sorgfuld proces. Jeg savner ham jo, som han var, da han var rask. Men det er også vigtigt som pårørende at vende sig til at være alene og holde pause med sine besøg, for at få styrke til at modstå den afhængighed, den syge har til dig, og du har til ham. For at få skabt noget luft til sig selv. Derfor er det også godt at få nogle gode nye oplevelser, eventuelt nogle nye venner, tage ud og rejse, for at give slip. Og det er nemmere at give slip, tror jeg, hvis man har noget andet at sætte i stedet for. På et tidspunkt måtte han flytte til en demensafdeling, fordi han kommenterede for meget med det der på plejehjemmet, hvor han var. Og han ville dirigere, hvor meget de andre måtte spise, og jeg ved ikke hvad, så det gik ikke mere. Og jeg vil sige, det var positivt også for mig, altså fordi det personale på en pleje, på en speciel demensafdeling, de drog meget stor omsorg også for mig, og det havde jeg også brug for indimellem. De spurgte altid til, hvordan jeg havde, og når jeg gik, så sagde de altid, pas du godt på dig selv. Der skulle simpelthen ikke så meget til, det var nok til, det varmede rigtig godt for mig. På et tidspunkt tog de også hånd om mig ved at trække mig ind til siden, og lagde en hånd om skulderen på mig, og så var der en, der sagde til ham, du behøver ikke at komme så tit. Vi holder ikke øje med, hvor tit du kommer. Det gik tæt på mig, synes jeg, for det var lige præcis ramt der ned i min dårlige samvittighed, som du var inde på. Den ligger helt tiden under overfladen. For det at opgive at passe og bo sammen med sin syge ægtefælle, så de må flytte på plejehjem, det føles som et nederlag. At måtte give op med dårlig samvittighed til følge. Men det var jo ikke min skyld, at han var blevet syg. Jeg oplevede også, at det var svært for vennerne at forstå hans sygdom. Fordi han havde jo klare øjeblikke. Og så kunne de faktisk fortælle mig, at de havde fået en rigtig god snak med ham. Og så stillede de jo lidt spørgsmålstegn ved, hvad handler det egentlig om? Og jeg undrer mig tit over, at de aldrig spurgte mig, hvordan synes du, det går? Da han flyttede på demensafdelingen, der var der en, der sagde direkte til mig, så er han jo syg. Da jeg kørte hjem, så tænkte jeg, ja, hvad har hun ellers tænkt i? Hvad må hun tænke om mig, hvis hun skulle sige sådan noget? Ikke? Men der var flere, der så over skulderen, synes jeg. Det mærkede jeg, når de meget hensynsfuldt spurgte til mig, hvor tit besøger du din mand? Eller hvornår har du sidst været hos din mand? Hvad skulle du svare? Eller du har altså travlt med dit. Det var meget, synes jeg. Jeg var både flov og vred og ked af det samtidig. Fordi der var jo perioder, hvor jeg ikke kunne rumme ham. Hvor jeg simpelthen ikke kunne nå ham og ikke kunne rumme ham. Jeg var nødt til at have luft, nødt til at være lidt væk for os selv at overleve. Men det, at man skal forsvare og forklare sig for de beslutninger, som er nødvendige for, at man selv kan få et godt liv, det er ikke værdigt. Det skal vi arbejde for. Men sygdom er jo en lang afsked mellem ægtefællerne. På et tidspunkt trådte han jo tilbage i deres sygdom, og han trådte så meget tilbage, så han ikke kunne kende mig. Men jeg hørte jo ikke til i den periode, han var i sit liv lige nu. Der var jeg ikke til stede.
Så det er jo ikke noget, at jeg sagde til ham, jamen jeg er din kone. Det kunne han jo ikke forholde sig til. Jeg synes også, det var nedværdigt for mig. Og det var krænkende for ham, synes jeg, at han skulle høre på det. Så jeg kom, og hvis ikke han genkendte mig, så snakkede jeg lidt med de andre, og spurgte ham, om jeg måtte se, hvor han boede. Og det var nogle gange, jeg måtte, de andre gange, så var han afvisende, og så tog jeg afsted igen. Efter han var død, der var en meget længere periode, hvor jeg funderede over, hvem var jeg egentlig gift med. Han havde forandret sig rigtig meget i alt år, og havde sygdom. Men jeg kom godt igennem, fordi jeg tog imod den hjælp, der er at få, og der er rigtig meget at få. I starten besøgte jeg sammen med min mand rådgivnings- og aktivitetscenter på Kallovvej i Odense. Det er jo et center enestående i sin art i Danmark, som jeg godt kan prale lidt af. Der sker rigtig meget. Der er åben rådgivning hver dag, man kan træde ind fra gaden. Og der kommer en masse mennesker, der er med i nogle grupper osv. Og der møder jeg mange yngre, som er under 40 år deromkring. Men der er meget liv og glæde bag der, så det er dejligt. Jeg har også brugt demenslinjen, som Alzheimerforeningen har. Det har jeg gjort, fordi i starten, så gemte jeg mig lidt med det, og så kunne jeg jo anonymt ringe og snakke med hende der, og hun kunne fortælle mig, at give mig nogle gode råd, men også nogle svar. Jeg har også taget imod psykologsamtaler, som min egen læge har været sød at give mig, så jeg har fået tilskud til. Det er lov, at når man har en kronisk syg ægtefælle, det behøver måske ikke være ægtefælle, det er nært forestående, ikke også? Så har man ret til det. Og det har jeg været glad for. Fordi jeg levede jo i to verdener, hans verden og plejehjem, og også i min egen verden. Og det var svært for mig at forholde sig til lige i starten. Og så er jeg psykolog, man lavede for taget nogle skridt til at komme videre. Jeg har også haft meget glæde af offentlige personer, demenskoordinatorer, visitatorerne og plejehjemspersonale. Det har været eneste. Jeg har kun haft glæde af det. Jeg har følt mig tryg og kunne komme og gå, så det passer mig. Jeg har haft stor glæde af at være i en selvhjælpsgruppe, hvor vi alle sammen er pårørende. Og det vil sige, at vi har grædt med det sammen, og vi har givet hinanden gode råd og knus. Det er rigtig dejligt. Nu er jeg selv frivillig i Alzheimerforeningen, og med i lokalforeningen på Fyn, bestyrelsen, og de arrangerer også oplysning på pårørende skoler og undervisning af frivillige, og arrangementer med underholdningsafvekslingene, så kommer der afveksling på hverdagen. Og sammen med demenskoordinatoren har jeg været med til i Middelfart at starte en demenscafé, som er åben den 14. dag. Og det er jo for at forebygge, at pårørende og den demente bliver social isolation, som jeg selv oplevede, vi blev. Det er vigtigt, at der kommer noget liv ind i hverdagen. Og alle os frivillige, vi er meget glade for at være med og være en del af det, fordi vi forstår jo simpelthen situationen. Og det er en af det værste ved den sygdom, der er ikke rigtig nogen, der forstår os. Derfor har vi oprettet, det sidste Alzheimerforeningen har gjort på Fyn, der har vi oprettet en netværkscafé i Odense, i seniorhuset, hvor ægtefæller kan mødes, simpelthen bare komme fra omegnen og få en kop kaffe sammen, måske for at finde et netværk måske. Og så gå hjem igen, for de har en ægtefælle hjemme. Så får de tanket op, og de får ny energi til at gå hjem. Så der skal gøres rigtig meget, og der bliver gjort rigtig meget, og det er bare om at tage imod det. Det var mine ord. Kære Jutta, tusind tak for din åbne og din ærlige historie. Jeg er sikker på, at der er rigtig mange, der kan bruge den til rigtig meget. Og jeg synes, det var helt fantastisk, det du fik med, og som virkelig kan give andre mennesker noget i den her svære stund for det levende liv. Tusind tak, fordi du kom. Ja, og så skal I gå rundt og kigge, hvad vi har, og spørg ind rundt omkring, hvis der er noget, I gerne vil vide. Værsgo.
Du må ikke tage
Jeg har haft mange lejligheder. Jeg har arbejdet på Raffin. Men hvor så resten af familien ikke fandt og ligesom synes, at det var ikke nok for det hvad gør man for det? Det er Det skal være en af de gode grunde til, måske selv siger nej, det kan man godt opleve, men man siger nej tak, fordi jeg har det jo godt, min datter sidder her, vi hygger os ikke op, og siger nej tak til det, der skal foregå i morgen. Så kan det godt blive at sige, at det er det. Så nej, og så er det bare i gang
Tag et billede af mig. Og den her. Kan du læse det her fra skærmen? Ja, det kan jeg godt. Jo. Og det her, det var så, det er barndom. Fik du den? Min første brænder. Ja, det var så godt. Vi manglede ikke. Ja. Og så tager vi den. Ja. Det var så voksne. Kommer der stjernestunder her. Så skal vi se, om vi kan tage begge ting. Jo. Ikke? Kan du fange det? Jo. Ja. Den er bare en.
den kommer helt herover. Ja. Ja. Nærvær. Ja. Yes. Ja. Og den her, har vi den? Nej, den har vi ikke. Jo, den har vi. Gåtur i solskin. Og den der. Fordi så kunne man måske sætte noget på til det jo, ikke? Til stjernestunder. Alle gæsterne. Der er mange, der er gået nu. Og ikke mindst tak til alle udstillerne. Jeg synes, I har gjort et fantastisk stykke arbejde med nogle spændende og inspirerende stande. Så vil jeg gerne sige tak til Janne, der står hernede på min venstre side. Hun har jo været tovholder for mig, og det her det er hende, I har snakket med, når I har snakket stande og så videre herude. Jeg håber, at I alle sammen har fået rigtig meget ud af de sidste par timer, og jeg håber også, at vi kan gøre det igen til næste år. Måske lidt større lokaler, så vi også kan være der. Jeg kan sige, at der har været små 200 mennesker og besøge vores stand i dag, så det er rigtig, rigtig godt. Overalt forventninger, det kan jeg da også takke jer for med alle de fine stande. Tak for i dag, og tusind tak for jeres indsats. Tak. Vi opfører os ordentligt. Ja. Gerne de smutter rundt. Vi laver ikke noget forkert. Nej. Og slik kan vi lige have det samme.